Hvad så YouTube, og velkommen til den her video. I dag, der laver jeg min første vlog-video, hvor vi skal ind og skyde med sådan nogle rifler, så... Ja, jeg er lige på vej ind. Ja, så fik jeg lavet video. Det skal I tage, det er bare lige min lærer. Men som sagt, så har vi taget sådan en skydeklub, fordi vi skal ind og skyde i dag med sådan nogle rifler og sådan lidt, så... Så ja, jeg tænkte, at jeg vil lave en lille video til jer. Hvad er det hele? Raffle var det hele. Boom. Okay, nu er vi så kommet hjem ud fra at skulle skryde og sådan noget, vi er lige på vores efterskole. Men ja, jeg har lige Mikkel med i baggrunden der. Men vi er på vej op til den der brus der, hvor vi skal op og aflevere pant. Og selv købe noget, så Snoller og hele muligheden, hej. Men så har det sgu været en fed dag i dag. Og det er min første vlog-video, så jeg håber selvfølgelig, at I vil gå ind og give den et lille tommel op i glas. Og lige subscribe også, så... Altså, ikke til video, men til min kanal, eller kanal. Og Mikkel, hvad har du i næste? Ja. Hvis I finder den. Okay, ja. Jeg kan måske godt give et link i beskrivelsen, som man altid siger på ren YouTube. Med hans kanal til... for helvede. Sprogsætter. For helvede. Til hans kanal, mener jeg. Så, men ja, vi er ellers lige gået en tur her, I kan lige se. Okay, kan vi se her? Pandeflaske. Fuck it! Se der. Åh, hvad? Du. Kom nu, man. Så er den der. Og så går penge til mig. Åh, prøv at se der, man. Jeg tror lige, jeg skal have sådan en. Sådan en armband. Til den 10'er. Så er den der 22. Vi har en værm, jeg tror. En værm. Sådan der. To af dem. Og der er fire, seks af dem. Boom. Hvad siger du til det? Er det bare sygt, eller hvad? Det er bare froderen. Froderen. Vi kunne også købe den her, men prøv at se prisen. Det har jeg altså ikke lige prøvet at se. Ja. Okay, prøv at se, hvad vi har købt. Vi har købt to slikkepinde og en riddersport med nougat, og så noget hvid chokolade. Men hvad siger I så? Og Mikkel, hvad har du fået? Han har fået Haibo, Matador-mix, og så har han også fået en riddersport med kiks. Med butter og biskut. Det er bare mums til os, eller til mig og ham. Ja, og okay, I kan se, der er Ullebølle by, hvis man kan kalde det for by, men det er vel... Det er en landsby. Ja, ja. Det er det tætteste, vi kommer på byer. Men ellers skal jeg lige se en lille view rundt. Vi kan se, der er en fodboldbane. Og den bruger vi om sommeren, når vi har boldlinjer. Det er jo sådan på vores efterskole. Der har vi tre linjer. Den ene linje, det er sådan en... det er selvfølgelig bold. Bold, ja. Og power. Ja, der er power og idrætscross og bold. Altså idrætscross, det er sådan noget med at cykle på mountainbike og sådan noget. Og power, det er sådan for det stærke, du ved, armstrækker og mavebøjninger og alt muligt sygt. Og bold, det har sammen med fodbold og håndbold og en lille smule hockey også, altså noget floorball. Og sådan lidt. Ja, alt muligt sjovt. Så til sommer, der skal vi ud og spille på noget græs her igen, det bliver fedt. Vi kan se, der kommer lige en bil. Oh my god. Oh my god, vi bliver kørt ned. Mikkel! Det er aldrig bare. Skal vi over, jo? Ja, fuck, vi skal over. Løb. Det er soldatøvelse. Så. Vi skal ud og løbe nu. What the fuck? Ja. Ej. Træns lige til at få, du må få en løbetur. Det er jo godt, fordi når vi skal alt det her jo, så skal vi være i god form jo. Sådan at vi ikke kommer til at blive sådan... Skrivelse i det. Skrivelse af en kapløb. Så er det sådan.
Fuck, mand. Så. Yes, mand. Jeg er kommet først. Din telefon røg ud. Din telefon røg ud. Din telefon. Din telefon. Min. Nej. Prøv at se der. I skal lige se vores mest smukkeste fodboldbane. Eller, det ved jeg ikke, men Munsebanen her. Er I klar? 3, 2, 1. Da-da-da. Sne, men sådan næsten smeltet sne. Okay. Vi har meget sne her. Ja, okay. Hvis I gerne vil se mig og Mikkels fløj, så se med nu. I kan se, vi går ind dernede. Vi kommer herhen. Vi kan kigge ind ad vinduet. Mit værelse er lige derinde. Hans værelse er dernede. I kommer lige til at se det lige nu. Kom så, vi skal lige. Ja. Men lige der. Nå, ja, men bare lidt der. Så. Okay, prøv at se her. Skubbe lige ind her. Skubbe lige ind. Og så åbner vi der. Og så prøv. Og så skubbe med der. 1, 2, der bor han. Og. Hvad så, Andreas? Så, mand. Jeg sidder og laver det video her, mand. Og så mig. Jeg bor der. Vi kan se der. Det er mig. Godt. Men nu er jeg faktisk egentlig færdig. Så hvis I synes godt om, så husk at like og subscribe til min kanal. Så bliver jeg enormt glad. Og så laver jeg flere videoer, gode videoer. Så, men ved du hvad? Ellers har jeg bare en ting at sige, det er, vi ses i min næste video.